Den her camper, den har vi simpelthen ventet på med spænding. Det her, det er jo hobbys helt store nyhed i år. Det er Vantana, det er kassebilsmodellen On Tour Edition. Det er som sagt det nye skud på stammen. Tidligere har On Tour jo været ligesom indgangsvinklen, hvor man fik en camper uden stort set noget udstyr. Her der er det simpelthen vendt bøtten og så sagt, at den han skal have det hele fra starten af, og det må man bare sige, at det har On Tour Edition. Den er jo monteret op med 140 hestekræfter. Tidligere var det jo 120, der var standard, men den her har altså 140 hestekræfter som en standarddel. Der er altid alufælge på den, der er altid indfarvede kofanger osv. Den er standard med den store markise fra Thule, og så er der selvfølgelig masser af lys til indgangspartiet her. Og indeni der er der bestemt heller ikke sparet på, på udstyrsdelene. Jeg skal lige sige, at den her vi kigger på, det er en 65 ET, og det vil sige, det er den største af modellerne. Det er en 636 i længden, så det er den største kassebil, man kan få, og den er lige 2,5 meter i bredden. Hvis vi kigger indenfor, så ser vi jo straks, at der er masser af plads i toppen hernede. Tidligere var der sådan et udhæng, kan man sige, og en hylde. Det er taget bort, og det gør altså, det er noget nemmere at så komme ind og stå herinde, og rumfornemmelsen er altså også helt fantastisk. Kigger vi på udstyret, så fortsætter det altså herinde. Der er den store 9-tommer Pioneer med indbygget Apple CarPlay, og det er altså trådløs type. Man skal ikke til at have ledninger sat i eller noget. Der er også indbygget navigation i den, så det her, det er top of the line, når vi snakker navigationssystemer i autocamper i 2022. Den er koblet til et bakkamera, og det er faktisk det udvidet bakkamera, så der er to kameraer. Der er et, hvor du kan kigge langt bort, og der er faktisk et, hvor du kan kigge lige nedenfor. Så den har alle de ting, som man rigtig gerne vil have. Ellers så er der ret- og gearknop i læder, også en lækker ting, når man skal afsted, og der er selvfølgelig plastikgardiner rundt i kabinen hernede, så man kan lukke det hele fuldstændig af. Hvis vi kigger herover, så har vi et 21-tommer TV, som også er en del af standardpakken. Der sidder antenne på den i forvejen, så den kan tage de her DR1 og DR2 kanaler. Og har man nu bokser, jamen så kan du jo sætte din kort i der, så har du alle de kanaler, som du plejer at have hjemme på hjemme i TV-stuen, hjemme i køkkenet, han har sagt, eller inde i stuen. Men ellers plads til fire personer. Der er to selepladser her og to her, og den selvfølgelig, altså vansen er jo måske bedst egnet til to personer, men altså du kan sagtens være fire afsted. Lige den her, den er taget hjem med en opredning, så det vil sige, at du kan faktisk lave det her op til en opredning til en voksen person. Så der er faktisk plads til nogle ekstra passagerer med, også til overnatning. Hvis vi lige kigger her inden for døren også, så har vi et køleskab, som hobby også er kendt for. Det er med det her dobbeltåbning. Når du står inde i camperen, jamen, så åbner du den op fra den side her af. Og står du så uden for camperen, jamen, så kan du lige åbne den fra den side her også. Når du fik den, hvis ikke lukket ordentligt her. Sådan der. Åbner du den så op fra den side her. Hvis man kigger igennem bilen her, så er det også køleskabet, der gør, at der er så meget plads i forhold til køkkenspace. Masser af forberedelsespladser på begge sider der. Det gør altså, hvad kan man sige, flowet igennem bilen, den bliver helt optimal, synes jeg, ved at man så har placeret køleskabet hernede. Hen i sengeafdelingen, masser af sengeplads. Der er jo en stor dobbeltseng, kan man sige, og nogen vil kalde det en enkelt seng, men det gør i hvert fald tilgangen, om du så sover på den ene eller den anden side, noget nemmere. Der har man lige et par trin, man lige kravler op på, og så har man altså plads rundt. En hobby feature er også alle de her overskabe. Altså alle de steder, hvor man kan sætte overskabe ind, så er det altså hele vejen rundt. Så der er masser af opbevaringsplads, og ellers så er der en hylde hele vejen hen i den side der. Styring af lys kan du gøre i begge sider. Der er dæmpning på lyset også, så du selv kan regulere det. Og så er en ekstra knap, så man rent faktisk kan tænde lyset herhen også, når man så skal ud og ind. Ude på badeværelset. Også et rigtig fint badeværelse. Der ligger sådan en træbund dernede, som man bruger, når det er, man bruger toilettet som toilet, og går man så i bad, så letter man træbunden dernede, og så har man en fin ståhøjde til lige at tage et brusebad. Over ved håndvasken, der er lige, så du kan trække brusehovedet op fra selve armaturet der, så tage brusebadet der. Og der er selvfølgelig forhæng for, sådan at man ligesom kan dække det hele til. Så kom forbi og tjek den her møglækre vane ud. Det er den sidste, vi får hjem i år, så skynd jer at komme op forbi og få skrevet slutsedlen, og så er I altså på vej ud i den der danske sommer med en rigtig, rigtig fed camper.